Jamen, velkommen til den her bonusepisode, og det er med Kirsten. Kirsten, som jeg har kendt siden jeg blev født. Og jeg har altid været livlig, altid været helt klar i hovedet. Og Kirsten er nu 99 og bliver 100 år næste år. Og hun bor her i et bofællesskab, i sin egen lejlighed, og klarer stort set alting selv, har have, og virkelig imponerende. Og en af de grunde til, at vi gerne vil snakke med Kirsten, det er, at hvordan fanden har hun gjort? Der er så mange, som snakker om at blive gamle, og vi har snakket meget om sådan en som Brian Johnson for eksempel, sådan en som prøver at gøre alt igennem medicin og måle på alle mulige ting. Men Kirsten har gjort det uden at være bevidst om det, eller uden at prøve det. Så det er sådan set derfor, vi snakker med dig i dag, Kirsten, og velkommen til. Tak. Ja. Hvis du skulle introducere dig selv, hvordan vil du så? Det ved jeg så ikke. Den er også svær. Den er også svær. Jo, Det er altid svært at Men introducere. okay, så lad os starte med det her. en blanding af at være en lykkens Pamphilius. Fordi jeg er jo vokset op i det bedste hjem, man kunne. Jeg har haft min barndom, der var perfekt, og jeg har virkelig en god baggrund. Ja. Det er jo en meget stor del af det, ikke? Så du mener en god baggrund i forhold til de værdier, eller at I... Altså hele måden, altså hele undertonen i mit barndomshjem, ikke? Ja. Altså hele holdningen til andre mennesker, og holdningen til hvad der skete omkring mig, i nysgerrigheden efter, hvad foregår der i verden, og det har jeg jo med mig hjemmefra. Ja. Er du født i 1924 så? Jeg er 24. Okay, kan du fortælle lidt mere om din opvækst? Ja, det var jo på det tidspunkt, hvor mor gik hjemme, og far var bibliotekar, og han blev efterhånden leder af det store bibliotek på Frederiksberg. Og det hjem vi havde, det var jo sådan et kulturhjem, hvor der kom rigtig mange mennesker, og hvor jeg sådan og blev indrulleret i arrangementer og ting og sager, hvis jeg havde lyst, ikke? Blandt andet kunne jeg få lov at sidde i et foredragssal og høre, hvad der foregik, og gå, når det passede mig. Og sådan, jeg var sådan inde i det på sådan en dejlig måde. Der blev ikke stillet krav ud over, at jeg skulle lade være at kede mig. Og min mor var hjemmegående, uden på nogen som helst måde at have komplekser af det. Det havde man ikke. Den generation havde ikke komplekser. Mor ville gerne have haft en uddannelse, men hun var lykkelig for sine 3 børn. Og så vil jeg sige, at det, der var karakteristisk, var vel, at far rådede mig jo ind i alt muligt. Jeg blev også medlem af foreningen for boghåndværk og sådan nogle ting, ikke? Jeg var med. Ja. Jeg var ikke bare den, man kom hjem til. Jeg var med på mange måder. Ja. Og det har, altså, og kendte alle fars bekendte og kom på biblioteket. Når du siger, at du ikke fik lov til at kede dig, hvad mener du så med det? Nej, jeg fik aldrig lov til at kede mig. Jeg havde faktisk heller ikke rigtig lyst til det. Nej. Og så læste jeg jo så temmelig meget. Og så skete der jo det, at efterhånden, som man så blev jeg jo student og alt det gik jo som det plejede, som det skulle. Men så, da jeg skulle vælge, hvad vi ville være, så glider man jo automatisk ind i den verden, som man kender. Så jeg blev også bibliotekar. Og på det tidspunkt var der ikke noget, der hed fjummerår, eller hvad man kalder det nu, sabbatår. Der var det noget med, at du skulle vide, når du var færdig med 3.G, skulle vide, hvad du ville. Så jeg havde jo også en læreplads, da jeg gik ud af skolen med det samme, ikke? Og begyndte inde i København på biblioteket, og fik en bibliotekaruddannelse. Og det var alle sammen stille og roligt. Ja. Ja. Hvordan var, altså, det er jo, hvad har det været? Det har været i 1930'erne, nej, det har været i 19... Født i 24, ikke? Født i 24, så det var et helt andet samfund. Der var biblioteket må have været noget helt andet dengang. Der var meget mere liv, end der er nu. Okay. Kan du prøve at forklare lidt, hvordan
din livsperiode, hvordan har samfundet sådan ændret sig? For det tror jeg også er interessant at høre, du ved. Hvordan, fra du var lille til nu, hvordan er der samfundet i sig selv? Hvordan er det ligesom ændret sig? Jeg synes bare, det er et meget stort spørgsmål. Ja, det er det. Ja, det er rigtigt. Jamen, det er jo også, der er utrolig mange år fra det, vi snakker nu, fra 1930'erne eller start 40'erne, eller hvor vi er til 2023. Det er sindssygt interessant. Ja. Men måske vi skal tage den lidt mere kronologisk så. Ja, du har ret. Ja, vi kører. Ja, okay. Fordi jeg er langt foran. Du bliver student i 3.G, det er vel, hvad er det, i starten af 40'erne? Jeg var 18 år, ikke? Ja, sådan noget lignende her. Ja. Okay, ja. Og det er jo et interessant tidspunkt. Under 2. verdenskrig. Hvor meget kan du huske derfra? Jamen, det kan, den kan jeg da sandelig huske. Ja. Altså 2. verdenskrig, ja. Der var jeg jo 16-17 år, ikke? Ja. Jeg husker tydeligt, da jeg kom ud fra skolen den morgen, hvor flyvemaskinerne kom ind over København og smed papirlamper ned, hvor der stod, at vi skulle opføre os ordentligt. Nå. Det var en meget mærkelig morgen, ikke? Meget mærkelig morgen. Og så den måde, de voksne skulle tog det på, administrerede situationen på. Det husker jeg også så tydeligt. Min far og mor var sådan stille og rolig, ikke? Min far var meget optaget af, at bibliotekerne var sådan et sted, hvor tyskerne følte, at der skete noget centralt. Det var også derfor, far senere var nødt til at tage til Sverige. Han var i Sverige i 9 måneder. Fordi tyskerne ville have, at han skulle anskaffe nogle bestemte bøger, og nogle andre bøger, der absolut ikke skulle stå på biblioteket. Okay. Og det blæste han en lang march. Ja. Han simpelthen bare negligerede alt det, de sådan sagde og skrev, indtil de 2 frihedskæmpere citronen, hvad hedder den? Flammen og citronen. Flammen og citronen. Ja, rigtigt. De 2, de sagde så til far, nu er vi nødt til at fjerne dig, for ellers så skyder de dig. Ja. Og så var den skønne dag, så kom de altså og fjernede ham og bragte ham til Sverige. Ja. Okay. Han sad på et kålhoved i en robåd. Var det vildt, ikke? Hvor involveret var i krigen, hvis man kan sige sådan, altså hvor påvirket var I omkring det? Var det noget, som man bare oplevede sådan lidt perifært, eller var I som civile borgere en del af det? Der kan jeg så sige det ud fra vores specielle forhold. Da far var taget til Sverige, så var vi jo under mistanke. Så vi havde resten af krigen en tysk soldat bevæbnet stående på vores trappe op til vores have. Okay. Stod der fra morgen til aften, fra aften til morgen, altid. Og mor sagde til ham, jeg vil ikke have, at mine børn ikke skal kunne gå ugeneret frem og tilbage i deres hjem. Og jeg har mange børn. Og vi havde politibetjente boende, og vi havde forskellige slægtninge boende. Og Torkild, min bror, han lavede illegale blade op på loftet af vores hus, og fik det båret ud af siden gennem tyskernes lille vagt. Og mor klarede det hele. Hun var voldsomt imponeret. Det var hun altså. Hun tog det hele stiv op. Og det var vildt, hvad vi foretog os. Som en flok unge mennesker, som gjorde alt det, man ikke måtte. Ja. Jeg kan da huske en gang, vi måtte jo ikke gå på gaden efter klokken 20. Fra klokken 20 til klokken 6 næste morgen skulle man holde sig inde. Og min søster og jeg, vi var som engang blevet inviteret til en fest inde i byen. Og så opdagede vi, at de der unge fyre, som havde inviteret os, de ville noget andet med os, end det vi havde lyst til. Så vi sagde til hinanden, det gør vi altså ikke. Det gider vi simpelthen ikke. Fordi man var låset inde. Man måtte jo ikke gå ud. Ikke? Ja. Så hvis du var kommet til en fest, så var du der. Ja. Og så sagde vi til hinanden, det gør vi altså ikke. Den her, det klarer vi ikke til en lys morgen. Og så gik vi, og den tur, den husker jeg jo tydeligt. Vi gik fra gadedør til gadedør. Vi smuttede rundt. Og det var et stykke vej ud på Frederiksberg. Fra gadedør til gadedør, og nåede hjem helskillet. Ja. Ellers lå de jo, tyskerne, de lå op på tagene.
med deres gevær. Okay. Og hvis de havde set os, så havde de bare skudt os. Okay. Sådan var det. Og det er ikke overdrevet. Nej. Nej. Mm. Så det må have været lidt af en stressfaktor at gennemleve. Ja, jo. Ja. Men det der sker er jo, at man bliver optaget af, hvordan man gør det. Mm. Hvis man er anlagt til for at blive stresset, er det nok værre, ikke? Mm. Hvis man er anlagt til at finde ud af, hvordan gør vi det her, så handle, finde ud af, ja, hvad gør man? Hvad gør vi? Fordi vi gider ikke gå til. Ja. Mm. Så får man også så er det lidt sjovere, ikke? Jo. Så bruger Helt man klart. sig. Ja. Man bruger sig på situationen, ikke? Føler du er kommet styrket ud af den periode, eller? Jamen, det eller tror jeg omvendt? nok. Det tror jeg helt sikkert, ikke? Ja. Mm. Fordi du får både trænet dine, hvad du tør. Ja. Den der med at skrækgrænsen, hvis der er noget, der hedder det, ikke? Mm. Så hvis skrækgrænsen bliver for stor, så drukner man jo i den, ikke? Så bliver man... Så går man til, ikke? Ja. Men hvis man kan få en stærkere skrækgrænse, så der skal mere til at chokere en. Mm. Sådan tror jeg da nok, vi havde det i vores hjem, altså. Ja. Det blev... Men er det, vil du sige, din mor var ligesom dit forbillede dengang, at du ligesom, hvad kan man sige, det lyder også som om, at hun var god til at ligesom at adapte til situationen og finde ud af, hvad gør vi nu, i og med at din far, han blev sendt til Sverige, og Ja, men før han tog til Sverige, var det jo et fantastisk flot, smukt samspil mellem de to, ikke? Ja. Hvad der skete i hjemmet, og hvad der skete. Ja, det synes jeg tænker altid på mine forældre som noget, i stor taknemmelighed over, at de virkelig gad lave meget. Ja. Ja. Har du altid haft samboende forældre? Ja. Ja. Det er også en ting, ikke? Jo, det er også det, jeg sidder og tænker på. Det lyder lidt som sådan en kernefamilieting, jeg har haft. Jeg har lavet 3 børn, ikke? Jo. Og med 2 samboende forældre. Ja. Det kan og værdierne har været på plads, og din far må også have været en klog mand, hvis han arbejdede på et bibliotek og sådan nogle ting. Og så vidt jeg husker, så var der også noget med, er det Niels Bohr, eller et eller andet? En af Bohr-brødrene, der kom hjem hos jer, som også jo, altså... Okay. Ja, det var fordi, på et tidspunkt, så havde Harald Bohr og far, de havde fundet ud af, at de gerne ville være med til at skaffe polske studerende mulighed for at bruge det danske universitet om sommeren. Ja. Og så skulle de organisere at få det lovligt gjort, og få det praktisk muligt. Og så skulle de sørge for den, mens de var her. Og så sagde de jo til os store børn, nu må I tage os af dem om aftenen, hvis de ikke sidder og læser lektier. Nu må I tage jer af dem, og være søde ved dem, ikke? Og det vil sige, far og Harald Bohr havde rigtig meget med hinanden at gøre. Ja. Og Harald Bohr kom jo meget i vores hjem. Ja. Og jeg husker ham som det mest distræ menneske, jeg nogensinde har mødt. Okay. Han var virkelig distræ. Og det var en dag, han ringede, så sagde han havde lige været der. Og så siger han, ved du hvad, jeg glemte min mappe. Gider du ikke lige finde den? Og så gik jeg og ledte efter den, var der jo ikke. Så den er altså ikke. Ej, det er forfærdeligt, sagde han. For jeg kan ikke huske, hvor jeg ellers har været. Men hvem er Harald Bohr? Det var Harald Bohr, ja. Ja, det er Niels Bohrs bror, ikke? Og det er hans bror? Ja. Okay. Det er Niels Bohrs, som muligvis efter H.C. Andersen er den mest kendte dansker nogensinde. Så han har også været en klog mand, så ham der. Ja. Men Harald, han var enormt sød og hyggelig og alt muligt, men enormt distræt. Men man kan sige, det er jo også altså det siger jo lidt om, det vi prøver at finde ud af, det er jo også ligesom, hvad er det, alle de ting, der har gjort, at de værdier, du har fået, og grunden til, at du er blevet 99, og kan snakke på den måde, som du gør, og det er jo også, man kan sige, en stærk mor, som kan passe på 3 børn, som gør, altså, hvad de har lyst til, og en far, som er klog, som hjælper også polske studerende. Og han var jo på ingen måde en, der trynede min mor, vel? Nej, okay. Ja. Det var han bestemt ikke, ikke.
de respekterede hinanden voldsomt. De var et rigtig godt par. Ja. Det var ikke nødvendigvis normen dengang, eller hvad? Jeg tror, at det var almindeligt, at forskellen, sådan et par, hvor far arbejdede, og mor ikke arbejdede. Jeg tror, den var større på den måde, at afstanden mellem, hvad de kunne og ville, og deres interesser var større, ikke? Fars og mors var tættere på hinanden. Så der hele kulturbaggrund. Mor kom jo også fra et lært hjem. Ja. Morfar var nok den lærteste, vi har haft i familien. Han var teolog, men aldrig præst. Så hun kom fra et hjem, hvor hun var enebarn. Hun kom fra et hjem, der var virkelig oppe i den højere intellektuelle klasse. Ja. Så de har haft en balance, hvor de havde noget lighed, ikke? Til trods for deres daglige situation var meget forskellige. Ja. Så din mor, hun var hjemmegående? Ja. Ja. Det er jo også, altså... Et godt hold. Ja, og det er jo interessant også, fordi det er jo en helt anden kultur, end den vi har i dag, eller nogle helt andre værdier, fordi kvinden, hun skal jo nærmest være endnu længere fremme på arbejdsmarkedet i dag, end manden skal. Ja. Ser du noget rigtigt og forkert i det, eller hvordan ser du de værdier, som der har ændret sig til den dag, vi lever i dag? Jeg ser sjældent noget rigtigt og forkert. Jeg ser mere noget, der har bevæget sig. Okay. Og så går jeg lige skridt tilbage, fordi i min morfars og mormors hjem, der var det sådan, at morfar jo var, som jeg siger nu, den lærte, og meget belæst, og han var... Ja. Altså, ja. Og mormor havde dårligt nok, hun var slet ikke student eller noget, vel? Ja. Og hun var meget, meget praktisk, og hun havde simpelthen tag på alt, hvad der skulle have tag på af praktiske ting. Hun styrede hjemmet, hun styrede økonomien, hun var haven, og hun var den, der havde tag på alt det, og sørgede for, at når morfar kom hjem, så fik han sin lille middagslur, så lå puden parat, ikke? Altså, maden på bordet på stedet, altså. Og det, som jeg tænker på, som var godt dengang, altså var anderledes, som de første tænker på, den balance, de havde imellem sig, den var ligeværdig. Hun respekterede ham lige så meget, som han respekterede hende. Ja. Det havde bare været deres domæne. Og det var det, der skred. Det skred så i næste generation, fordi der blev kvinderne ikke ved med at have den der autoritet i hjemmet. De blev ved med, de ville gerne også ud på arbejdsmarkedet, ikke? Og det er så den, der er vokset til det, I kender. Ja. Forfra og bagfra. Ja, det er faktisk det er forskellen fra morfars og mormors generation, og så til fars og mors. Der kunne jeg se, at der vippede det. Og det synes jeg er interessant. Fordi der var der ikke tale om at være undertrykt. Morfars og mormors. De havde hver deres domæne. Ja. Yeah. Så du kommer fra en tryg barndom? Det kan jeg lige love dig. Og du har nærmest kun gode minder derfra? Faktisk, ja. Det tror jeg har så meget at sige. Det kan jeg godt love dig. Det tror jeg virkelig har meget at sige. Ja, jeg tror også, jeg tror, der har endnu mere at sige, det er værdierne. Fordi det er det, der gør, at du konstant altid har et kompas ind i hovedet, der siger, det her det er det rigtige. Ligesom din far havde. Han siger, vi hjælper polske studerende, vi er ligeglade med tyskerne, vi kører videre med vores ting. Og det er det kompas ind i hovedet, der siger til ham, det her det er det rigtige. Og hvis der kommer nogle udstående faktorer, så må vi tage os af dem, som de kommer. Og man kan sige, det er jo lidt det samme, du gør. Det er jo det, du forklarede os før, men man kan sige, at du har en måde at leve på, og alle de andre ting, der kommer ind, dem klarer du. Dem finder du ud af. Ja, og til det polske studerende, der kom, ikke? Der var blandt andet en pige, som var 10 år ældre end den kæreste, jeg havde på det tidspunkt, ikke? Og hun, Vanda, som hun hed, hun havde siddet i koncentrationslejr og havde sådan en fin nummer på armen, tror jeg. Og hun forelskede sig, eller hvad hun gjorde, i min kæreste, Johnny. Og lagde an på ham, og gjorde det voldsomt kraftigt. Og han blev fuldstændig kuldret af det. Og så en dag, så skrev hun til ham,
så flygtede hun til Sverige, da alle de andre skulle hjem. Så vi stod og vinkede til farvel til alle polakkerne, og der var hun ikke med. Der var hun i Sverige. Nå. Og så skrev hun til ham, at nu havde hun bestilt giftefod i Sverige, så nu skulle de giftes. Så tog fjolset afsted og giftede sig med hende. Din daværende kæreste? Og så stod jeg. Okay. Det var da vildt. Det var helt vildt. Og så kom han var tandlæge, så kom de jo hjem og fik en fin glimrende lejlighed på Frederiksberg Allé. Og så en dag, da han kom hjem, så kunne han ikke komme ind i sit hus, i sin lejlighed, og så fordi hun havde skiftet låsen ud, og hun bare lykkedes med at komme hjem fra Polen til Danmark, og via ham der, og så havde hun sit på det tørre, ikke? Så det var hendes vej ind i et nyt liv. Jo, og når du siger det der kommer, så var det også, jeg tudede i 14 dage og var chokeret, men så var det også overstået, ikke? Ja. Altså, hvor er vi henne der tidsmæssigt? Hvor gammel var du? Ja, hvad har jeg været? ...45, 47 har jeg været. Der har du været 22? Midten af 20'erne, sådan noget lignende, ikke? Ja, sådan noget den retning, ikke? Ja. Okay, så det er ikke ham, du bliver sammen med, kan jeg næsten formode. Hvad? Du finder en ny mand eller en ny kæreste? Ja, det var et stykke tid, men jeg var helt overbevist om, det skulle være os to, men det blev det så ikke, vel? Ja. Men når du snakker om at kunne tage ting, så har det også noget at gøre med det, ikke? Jo. At kunne få det lagt på plads. Ja. Kom videre. Uden at gå rundt og være bitter resten af sit liv. Ja. Helt sikkert. Ja. Og kunne se, at der ikke er nogen rigtige og forkerte ting, fordi hvis det ikke var sket, så havde resten jo ikke udspillet sig, som det gjorde, vel? Altså, det er rigtigt. Det er jo, man er jo nødt til at se det positive i tingene, og jeg tror også, at det... Jeg tror, der er en mening med det hele. Ja, og når du siger, at man er nødt til det, så er det rigtigt, men derfra så til at kunne gøre det. Ja. Det er den der basale tryghed, I sidder og snakker om, ikke? Ja. Det kan man kun, hvis man på en eller anden måde er hjemme i sig selv, ikke? Ja, okay, det er da egentlig interessant, ja. Hvornår fandt du så din mand, din daværende mand? Ja, hvornår fandt jeg ham? Jeg blev gift med ham i 48. Okay, ja. Det er ikke så lang tid efter. Ja. Og I har så været sammen indtil den dag, hvor han døde? Nej, vi blev skilt undervejs. Okay. Og det var fordi han var klar alkoholiker. Ikke? Ja. Han drak sig faktisk ihjel. Okay. Og det var, det gjorde han bogstaveligt talt. Og det var i, det var jo, vi giftede i 48. Det var i, sjovt de der tal. Ja, det er også mange år siden. Ja, det var, men vi blev i hvert fald skilt. Okay. Ja. Okay. Ja. Fik I børn sammen? Ja. Okay. 2. Og ja. Og pigen Anne, det var den yngste, hun havde noget af den skrøbelighed, sin fars skrøbelighed i sig. Og hun havde svært ved at finde ud af det. Okay. Ja. Så hun valgte at tage sit eget liv. Okay. I 1960, 90. 1990? Ja, 90. I en alder af 39. 39? Ja. Hold da op. Ja. Det er jo også, det er jo noget af en oplevelse. Det er jo noget af et traume. Altså, det er voldsomt. Det er jo, fra mit eget perspektiv, ville det være det værste, der kunne ske. Ja, det er jo fuldstændig uoverskueligt. At opleve sit eget barns død der. Ja. Hvordan kom du igennem det? Ja, ved at satse på det, der levede. Ja. Hun havde for eksempel et barn, Martin. Og Martin og jeg, vi har et meget, meget tæt og dejligt forhold den dag i dag, ikke? Hvor han er 51. Ja. Barnebarn. Ja. 51. Jo, fordi der er altid noget, der er altid noget, der er godt, der er altid noget, man kan bruge sig på. Hvis man fravælger at sidde og pive. Ja. Og det er måske nok det, der er kodeordene.
og sidde og pive. Ja, det fungerer ikke. Man skal jo have en naturlig sorg, men så tror jeg også, at nøglen er at skulle komme videre derfra. Altså have den naturlige sorgfase, men så også kunne på et tidspunkt sige, nu lægger jeg det bag mig, så kommer jeg videre. Jeg tror, det er der de fleste mennesker fejler, hvis man kan sige det sådan, at de kommer til at leve i den her sorg. Hvordan ser du det i forhold til det, du selv har været ude for? Jeg ser det sådan, at jeg var i stand til det. For et er at beslutte, at det skal jeg gøre, ikke? Nu må du stoppe, nu må du holde op og græde, ikke? Men et andet er at kunne holde op. Ja. Og det er der ballast, som betyder så enormt meget, ikke? At man kan. Ja, jeg tror også, at det er det, som er et stort problem i dag med mange. Altså, der er mange, der har mentale problemer i dag. Og det er jo ikke, fordi de har lyst til det, og det er jo ikke, fordi de ikke kan se, at der er et problem. Men når man først kommer ind i en depression eller noget, hvordan fanden kommer man ud af det igen? Hvordan tager du skridtet og siger, fordi tit, hvis man har det, så kunne jeg forestille mig, at det er svært at få en rytme i gang. Det er svært at komme ud af det, ikke? Men hvordan gjorde du? Hvad var nøglen til at komme ud af de ting? Det er svært at vide, men jeg tror selv, at en af tingene, som har gavnet mig igennem hele vejen igennem, ikke? Det er den, at mit liv har altid været delt op i kapitler. Så, og det er alle menneskers. Ja. Men jeg har været meget bevidst om de der kapitler. Okay. Når et kapitel for eksempel går på pension, ikke? Ja. Så har du et valg. Så kan du sige eller du kan sige, nu skal jeg fjolle rundt de næste 20 år, eller nu skal jeg rejse jorden rundt. Du kan tage mange beslutninger, ikke? Og for mig har det altid været sådan, at når et kapitel var slut, så har jeg med taknemmelighed lagt det bare bag mig. Med hvad det så indeholdt. Så har jeg sagt, nu begynder der et nyt kapitel. Ja. Hvad skal det indeholde? Ja. Og dengang jeg flyttede fra min lille lejlighed, egoistlejligheden i Gelskovparken, og fandt det her sted, uden at ane, hvad bofællesskab egentlig var for noget. Jeg har aldrig set det før, jeg vidste det ikke. Så kunne jeg se mulighederne i det, og det, så siger jeg, nu har jeg fjollet rundt, oplevet alverdens ting og sager rundt i verden, men jeg har forsømt de nære ting. Ja. Så nu det næste kapitel i mit liv skal handle om de nære ting. Og så flytter jeg ind sådan et sted som det her med min familie i nærheden, og har så haft fokus på de nære ting. Til gengæld har jeg næsten ikke været i biografen, vel? Jeg har lagt alle de der ting, ikke på den måde, at det ikke interesserer mig, fordi jeg har ikke brugt krudt på det, vel? Jeg har ikke brugt min tid, hvad jeg ellers havde. Ja. Har du haft nogen mand eller kæreste siden I blev skilt? Jeg giftede mig. Jeg havde en lille giftermål indimellem, som ikke var særlig spændende. Okay, så der har ikke været noget fast? Jeg blev gift. Jeg blev gift og var gift i et par år. Okay. Men det skete igen, ikke? Ja. Men det er sådan en af de der panikhandlinger, som og så fordi jeg blev belejret. Ja. Har du så faktisk været alene i mange år i dit liv? Okay. Ja. Og det jeg vil sige, at have sin fulde frihed inden for rammerne af et fællesskab. Ja, præcis. Det er det, jeg har nu. Ja. Det er perfekt. Ja, fordi du flytter jo så fra det, du kalder din egoistlejlighed. Ja. Som er et meget godt ord at kalde det, som de fleste af os bor i dag. Ja. Det var 56 kvadratmeter. Ja, okay. I Gelskovparken. Det var en lille en, ikke? Jo. Med visevært tæt på og sådan noget, ikke? Ja. Der var ikke. Og der flytter du så her til et bofællesskab? Som det var stik modsat, ikke? Ja. Hvor lang tid siden er det? Hvor længe har du boet her? Her? Ja. Her har jeg boet siden 94. Siden 94, okay. Det var det år, jeg holdt op med at arbejde, ikke? Ja. Jeg blev pensioneret samme år. Ja. Jeg flyttede faktisk næsten ind samtidig. Ja. Og et bofællesskab er hvad til dem, som er i tvivl? Fordi det er jo en meget sjælden ting i dag, at og dog i Danmark endda at kunne bo og dog er de ved at komme mere og mere frem. Ja, okay. Men det, der kommer mest frem, det er seniorbofællesskaberne. Okay. Fordi man har øje for, at gamle mennesker på en måde har valget mellem, hvis de er blevet alene, har valget mellem at sige,
plejehjem eller længst muligt i egen bolig. Og længst muligt i egen bolig, hvis det er et stort hus med alle midterne og alt for meget plads. Og Ja. den tror jeg ikke på. Så Ja. hvis man forestiller sig, at man kan slå sig sammen med andre mennesker og lave et eller andet i fællesskab, som ikke betyder, at det er ikke kollektiv, der er forskel på kollektiv og bofællesskab, ikke? Kollektiverne, så har du dit eget værelse for dig selv, resten er fælles. Ja. Og det er for meget. Så du kan forsvinde personligheden jo, ikke? Jo. Ja. Men bofællesskabet, der har du din egen bolig, din egen frihed. Men alt det, de har til fælles, det passer du sammen med de andre, og ejer også, ikke? Jeg ejer jo sammen med de andre alt det fælles, vi har gået i her, ikke? Men der er ingen, der kan blande sig i, hvad jeg gør med min lejlighed, vel? Nej. Og den form for fællesskab, hvis man kan finde ud af den, så er det perfekt. Ja. Men man skal kunne finde ud af, at der er så mange forskellige måder at være på. Og det er så vigtigt, at man ikke lukker af for nogen, som man ikke kan forstå. Man prøver at finde ud af det i stedet for, ikke? Det skal være åben. Ja. Ja, åben for forskelligheder, siger du. I allerhøjeste grad, ikke? Okay, ja. Og nye indtryk. Og ikke bare på det akademiske plan, men i hverdagen. Pludselig sker der et eller andet, nogen gør noget, som man tænker, at det virker som en fjendtlig handling. Og det er det bare ikke, det er bare en anden handling, ikke? Ja, og det er vi rigtig dårlige til, især her i Danmark. Det tror jeg. Ja. Og jeg snakker også af egen erfaring. Ja. Jeg er helt sikker på, at det er en rigtig god egenskab. Men det man kan sjældent en. Man kan sige, det er jo også på en måde noget, du skal ikke træne, men det er jo på en måde en muskel, fordi jo mere du lukker dig inde, jo mere vil du være vant til, at hvis tingene ikke går fuldkommen i det spor, som du havde forestillet dig, så hvis det ikke går, som du havde forestillet dig, så er det sværere. Hvorimod, hvis du sætter dig i en situation, hvor du hele tiden bliver bombarderet med de her indtryk, så skal du hele tiden være i stand til at kunne klare de her nye indtryk. Så det er jo, det er jo også på en måde at have en mentalitet, hvor man siger, jeg vil gerne være sådan et sted, fordi jeg ved, det gør mig stærkere, både mentalt ved at være sammen med andre mennesker på de gode dage, men også på de dårlige dage, hvor jeg skal tage mig af en hel masse nye indtryk, som jeg overhovedet ikke kan lide. Jeg er bare nødt til at være i det. Det er jo et valg, kan man sige, men det er interessant. Men er det en personlighedstype, du altid har båret med dig, eller er det noget, du har tillært dig gennem livet? Den her åbenhed over for forskellighed? Den må jo igen hænge sammen med min opvækst, ikke? Ja. Og hvad jeg har i mig. Ja. Men jeg har nok altid været udadvendt, ikke? Jeg er og sådan nysgerrig, som hun sagde, den gamle dame dernede. Sagde jeg ikke det? Hende, en af mine bofæller, som er død nu. Ja. Og hun sagde, der er 2 ting, jeg afskyr dig for. Og den ene er, at du er forfængelig, og den anden er, at du er nysgerrig. Hun afskyede mig for det. Og jeg tror, det er de 2 egenskaber, ikke det værste, jeg har. Navnet ikke nysgerrighed. Bestemt ikke. Nysgerrighed kan aldrig være dårligt. Nej. Så du bor i det her bofællesskab, hvor I er adskillige familier. Du siger, at den yngste er 3 måneder, og den ældste er dig på snart 100 år. Ja. Og det er jo i øjeblikket, hvis jeg er heldig, så har der været tidspunkter, hvor afstanden ikke har været så stor, ikke? Hvor vi ikke har haft helt små børn, hvor vi andre ikke har været helt så gamle. Men lige nu er det sådan. Og så laver I alt sammen nærmest. Ja, altså på den måde, at vores privatliv til hver en tid er respekteret, ikke? Okay. De små børn, de kommer jo rendende her, hvis jeg kigger ind i jeg har lavet det der værelse, der egentlig er soveværelse, ikke? Ja. Det har jeg lavet til børneværelse. Fordi ungerne kommer hele tiden med gaver, så har jeg lavet tegninger, og så har jeg lavet alt muligt. Og så har jeg forskellige legetøj til derinde, ikke? Men ellers, jo, de kommer jo. Så der er børn hele tiden? Der er børn og folk omkring der hele tiden, der kommer op og... Ja, synes jeg. Og stor forskel på, når de går i skole om morgenen, og der er en lyd,
Ja. Så kommer de hjem om eftermiddagen, så Ja. kan man høre det med alle vejen, ikke? Ja. Men hvad er det her fællesskab giver dig, føler du? Hvad siger du? Hvad er det fællesskabet giver dig af værdi? Et liv. Ja. Et liv, spillelevende liv, som jeg er en del af, i stedet for at være en, der kigger på det. Jeg er simpelthen og jeg vil våge påstå, en ligeværdig del af det, ikke? Jo. Nu det, jeg oplevede deroppe i køkkenhaven, det var også lidt godt, Ja. fordi det var meningen, at jeg skulle strø det der kalk. Og når jeg skulle det, så var det fordi, vi er en lille gruppe, og jeg har sagt, at der er meget, jeg ikke kan, men der er også noget, jeg kan, og der vil til hver en tid være noget, jeg kan. Og jeg vil gerne gøre det, jeg kan. Og så respekterer de så, det var det sagt, Lærke, som vi så, ikke? Hun har sagt, hente hestemøg, det kan du ikke. Og sprede det kan du heller ikke. Men du kan gerne putte kalk på området. Og derfor var det mit job. Men når jeg så ikke kunne, fordi de tørrede sammen med hvad jeg skulle med jer, så gør de det bare. Det er klart. Så hjælper hinanden. Ja, jeg vil gøre det bare Ja. som en naturlig ting, ikke? Ja. Ja. Når der har været dårlige perioder i bofællesskabet, så er det fordi, den fælles ansvarsfølelse for, hvis der for eksempel er rod i køkkenet. Ja. Hvis der ikke er ryddet op, hvis der er børnerod, hvad forældrene sådan set plejer at gøre, ikke? Hvis det pludselig er sådan, så er der forskel på, så kommer jeg forbi, så gør jeg det. Eller siger, nå, nu er der rod igen, ikke? Ja. Og det er lige den der holdning med, det kan jeg godt gøre, ikke? Ja. Ja, helt sikkert. Det kræver overskud på Ja, en måde. Men det er jo så også det, man får fra fællesskabet. ja så får du jo tilbage, ikke? Ja. For det er mig, der har forsømt noget et eller andet sted. Ja. Så gør det jo for mig, Ja. Ja. uden at jeg skal være taknemmelig ud over alle bredder. Og Så det er faktisk på en måde at tænke en lille smule langsigtet. I stedet for at se noget rod og så sige, hvem har gjort det, ja, eller noget andet, så er det at hjælpe til, fordi du ved på et senere tidspunkt, så er der nogen, så har du brug for det samme tilbage, ja, og så kommer det tilbage. Så det er en meget mere langsigtet måde at leve på, i stedet for at komme ud i sin have og sige, ham der han har ikke klippet hækken. Fuck dig. Det kan du, altså det er jo... det er det, ja. Ja. Men det er jo også sådan, vi lever i dag. Vi lever i vores egen huse, og vi har hegn og hæk, der adskiller. Der hegnet eller hækken skal være 1,80 høj, og vi er indenfor hele tiden, og vi behøver ikke snakke med vores nabo, og vi har det hele inden for vores 4 vægge, du ved. Ja. Jeg tror, det er rigtig usundt. Ja. Det er jeg helt sikker på. Det er jeg helt sikker på, det er. Men det er jo en overmagt. Ja. Det hedder frihed. Ja. Ja. For meget frihed. Ja. Måske. Men det er jo også noget, jeg tror faktisk også, det bunder i, at folk er en lille smule bange. Jeg tror, at vi har snakket om det før, og det er en lille smule tilbage til de ting, vi snakker om medierne, men det eneste, du hører om, det er krig, og folk, der prøver at tage dine ting, og så videre. Ja. Så det naturlige svar på det, hvad er det? Det er at bure sig inde jo. Ja. Det er at sætte sig ud i sin bil, køre stadig hen, de steder, du ved, der er sikkert, der kan du være. Men der er ikke nogen, der ved, eller størstedelen af folk ved ikke, at hvis du tager ud og rejser, og hvis du tager til Indien og Marokko og alle mulige steder, så er der ikke en skid farligt. Folk de er så bange, fordi de hele tiden får tudet ørerne fulde. Her, der er I jo ikke bange. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Vi, på en eller anden måde kan vi jo altid klare det. Og så kommer den der ting med, at vi jo alle mulige forskellige vi har 3 læger, vi har en tandlæge, og vi har 4 ingeniører, tror jeg. Og så har vi nogle skolefolk, ikke? Og et par pensionister, men nu kommer der efterhånden flere af dem af os. Og så må man håbe, at vi flytter os. Ja. Men hvis man bliver så gammel som jeg, så bliver det jo besværligt at opretholde den gennemgang der, ikke? Ja, fordi så går det jo, bliver det noget pensionistbolig på en måde. Det er jo det, og det er jo det, vi ikke vil. Ja. Men det er jo utroligt, hvad de går og siger til mig, nu må du se at lære at bede om hjælp, ikke? Fordi efterhånden så er jo usikker på benene, ikke? Og så prøver at tyrannisere mig selv til, du går ikke nok, du går aldrig en tur, jeg gider ikke gå tur, jeg vil ikke, og jeg kan ikke gå tur, jeg skal gå tur, og så kører den lidt op i hovedet på mig, ikke? Du er dum, snot dum, hvis ikke du gør det.
Og så siger jeg, hvis jeg nu havde en rollator, Mm. så kunne jeg jo sagtens. Og det kan man nemlig. Mm. Det kan jeg vente, jeg må vente til jeg bliver gammel. Mm. Jeg synes, det er en grim tanke. Ja. Ja. Og så siger jeg til mig selv, hvor er du åndssvag. Mm. Fordi hvis jeg havde en rollator, ville jeg bare gå. Jeg kunne gå ned til byen og handle. Mm. Og det ved jeg kunne, ikke? Mm. Hvorfor gør jeg det så ikke? Hvorfor i himlens navn gør jeg det så ikke? Mm. Og den der lille kamp med mig selv, Ja. den kæmper jeg for tiden. Og så hjælper de jo til. Mm. Men har du altid haft den stemme inde i hovedet, der har sagt de der Den ting? selvkritiske. Ja, fordi jeg kan godt genkende de der ting. Jeg har jo også de der ting, hvor jeg siger, det er for dumt, at du ikke går ud og løber 5 kilometer eller noget i dag. Du ved, det er jo lidt den samme, men det er vel også det, der driver dig frem på en måde, og siger, du har ikke brug for den. Det er jo den der hele tiden. Mm. Der er stor forskel på de tanker og ønsker og planer, man har, og der, hvad folk gjorde det. Mm. Og jeg siger, den dag jeg har anskaffet en rollator, så bliver jeg så glad. Mm. Yeah. Fordi det er selve processen. Jeg ved, det skal gøres. Jeg går jo ikke til gymnastik. Jeg har jo ingen verden. Jeg har jo aldrig gået til gymnastik, vel? Jeg gør jo ingen som helst træning eller noget, vel? Men fordi jeg har bevæget mig så meget. Ja, fordi det er jo det, der er interessant, som vi også snakkede om inden. Du har jo det her store, meget stejle trappeparti op til en bolig her på 20 trin eller noget i den stil. Ja. Og den klarer du jo fint. Altså, du holder jo bare fast, og du går nærmest lige så hurtigt, som vi gør. Okay. Så du er meget bevægelig. Ja, undtagen, men jeg skal have noget at holde i, ikke? Jo, det er klart. Det lader du også mærke til, når jeg går på noget ujævnt. Men spørgsmålet om, altså nu siger du har aldrig trænet, men har det hjulpet dig til at holde dig i gang, sådan rent fysisk, tror du? Bare de her stejle niveauer, der er i dit bofællesskab? Bare der er noget at holde i. Ja. Og altså, hvad laver du ellers af fysisk aktivitet? Jeg bevæger mig meget, ikke? Ja. Jeg hører, altså for eksempel er det jo mit job frivilligt at gå ned hver aften og i kælderen og lukke og slukke alle hvide vejene, ikke? Altså lukke hele huset af. Ja, og det er yderligere trappetrin, der er stejl. Ja, og det er jo ikke den eneste gang, jeg går ned ad den trappe om dagen, vel? Jeg har intet på trapper. Det er meget værre at gå lige ud i på en bulet vej. Ja. Og det er noget med balance, ikke? Ja. Men det er jo også det, der er interessant, fordi der er en Netflix-serie nu, som jeg ved, der er mange, der ser. Det er noget, der hedder Blue Zones, hvor de tager rundt og så ser på, hvad er det, der gør, at folk de bliver... der er nogle bestemte steder i verden, hvor folk de bliver gamle. Blandt andet i Japan, i Okinawa, og nede ved Sardinien, i Italien, og i... hvor fanden var de andre steder? Jeg har ikke set de andre. De alle sammen ligger forskellige steder, men de ting, de har til fælles, og det kan du kommentere på, i hvert fald de ting, som jeg ser, de har til fælles, det er trapper, eller en stejlhed, hvor der er enten bakker eller trapper, de bevæger sig i hver dag. Ikke nogen tung motion, eller løbe 10 kilometer, eller træne med vægte. Simpelthen bare trapper, eller stejle steder. Så er de har alle sammen en positiv holdning, og de har alle sammen en holdning med det her fællesskab, som du også har her. De bor ikke i bofællesskaber, men for eksempel i Japan, der er en meget mere sådan fællesskab, hvor de laver ting sammen, og familiemæssigt. Det er næsten bofællesskaber. Det kan man sige. Ja. Jeg har i hvert fald fælles træk med det. Og hvad fanden var det sidste? Nu kan jeg ikke huske det. Men det er jo meget interessant, at du har gjort de samme ting af dig selv, og det så har virket. Altså, hvordan har du fundet frem til, eller hvad kan man sige? For det første så er jeg meget optaget af at komme fra ønsker og planer og til handlinger. Ja. Og ligegyldigt hvad det handler om. Men det med kapitler. Ja. Og der er en af mine gode gamle venner, som har sagt en gang, hvis du ved, at noget skal gøres, så gør det dog. Og den synes jeg så godt om, ikke? For så enkelt er det i virkeligheden, ikke? Ja. Du kan sidde der og sige, nu burde jeg, og nu vil jeg gerne, og i morgen og så videre, ikke? Men gør det dog. Så gør det. Og Maves lille røde her, som ikke er en del af jeres opvækst, men det er jo ikke nok, at man gerne vil, men det er nok, at man vil. Og det er lige præcis den, tror jeg.
okay, så gør det dog. Ja. Og tage sig sammen, eller altså, så føles det ikke engang som at tage sig sammen. Det føles som at gøre noget færdigt, i stedet for at sidde og pive over det, ikke? Ja. Det sjove er jo, det er også det, vi snakker om inden, altså, det vi snakker om på alle vores episoder, det er, hvordan kan vi leve til vi er plus 100, og hvordan kan vi have det godt imens, og hvad kan vi gøre? Vi kan gøre det og det, og der koster, der er bevægelse, det ene og det andet. Ja. Du har ikke tænkt på noget som helst andet, og du sidder her nu, og er 100 år lige om lidt, og har det perfekt. Ja. Men det sjove er også, alle dem vi har snakket med, de har alle sammen haft en teknik og en måde at gøre ting på, som har krævet utrolig lidt. Men det svære er at få folk til at gøre det. Ja, det er jo det, jeg sidder og siger også. Ja, ikke? det er det, du lige præcis sidder og siger. Ja. Wim Hof. Og den skal være skruet på hele tiden. Ja, man skal gøre det. Man skal aldrig udskyde noget. Og når jeg nu snakker om rollator, ikke? Og den kamp, jeg kæmper med mig selv, eller hvad man skal kalde det, så vil jeg sige, at hvis jeg ikke gør noget ved den, så er det her, jeg lever i nu, mit sidste kapitel, ikke? Ja. Men hvis jeg nu siger, jeg tror, vi skal lave et nyt kapitel, og det hedder rollator-kapitlet. Jamen, det er jo genialt. Hvor langt, hvis jeg køber sådan en, eller får fat i sådan en, ikke? Og udforsker, hvad det kan, så får jeg sgu da et nyt kapitel. Ja. Det gør du da. Helt klart. Og det er da en god tanke, og det er da god at se på, når man er så gammel som jeg er, ikke? Jo. Altså selv der kan det lade sig gøre, og se ikke? positivt på den. Ja. Og det er jo også det, hvis du allerede i dit hoved har sat frem, og du kan forestille dig, så kommer jeg til at gå dernede, så kommer der til at ske de ting, så automatisk så er det så det. Så har du et formål. Der har du et nyt formål. Ja. Men så det er livsenergien på den noget. vil jeg tænke i kapitler, Den og er lægge god. det bag sig. Lad være med at trække indholdet fra de tidligere kapitler med sig i en ynkelig udgave, ikke? Nej, ja. Hvor man faktisk jo ikke kan det, men man vil det. Altså. Ja. Det med at lægge det bag sig. Det er en interessant ting, men det kan jo også godt være, tror du det er noget du har lært med de forskellige episoder, blandt andet med det med din mand som tog til Sverige, og din datter og din tidligere mand, det har jo også på en måde været nogle ting, hvis du ikke har kunne lægge dem bag dig. Ja, men der er jo rigtig mange dårlige oplevelser igennem mit liv, rigtig voldsomt, ikke? Men den der med at lægge det på plads, og komme videre, ikke? Ja. I stedet for at have det stående her. Ja, og synes det er synd for en selv, eller... Ja, og jo at tillade sig at blive bremset af det. Ja. Det kan jeg ikke, fordi jeg er i sorg, eller jeg orker det ikke, eller jeg er træt, eller... Altså, finde ud af at rumme det. Ja. Men lad os nu sige, der skal vel også, man kan sige, hvis nu fra dit perspektiv, lad os nu sige, der sker noget tragisk, og man er ked af det. Ja. Hvad vil sådan være den bedste måde, ligesom sover man et stykke tid, og så siger man til sig selv, okay, jeg giver mig selv en måned, og efter en måned, så er det videre, eller hvordan vil man gøre det? Hvordan vil du afslutte sådan nogle ting til folk, der ikke har prøvet det før? Det er meget aktuelt, fordi da jeg nogen døde for et par år siden, ikke? Min søn, det synes jeg, den sidder på nakken af mig stadigvæk, ikke? Ja. Men det gælder jo om at isolere fænomenet, så man godt kan være tynget på en eller anden måde af noget, man er ked af. Det er jo ikke en lutter solskin. Nej. Og alligevel holde fast i sig selv, ikke? Ja. Og det vil med at lægge nogle ting væk, fordi man er ked af det. Ja. Men de får en anden farve, noget af det, ikke? Og så bliver man hele tiden mindet om, hver gang jeg går ind i min telefon, ikke? Ja. Så pludselig så står der jo hans navn eller noget. Ja. Og finde ud af at rumme det. Ja. Altså ordet rumme, tror jeg nok er lidt centralt, ikke? Ja, det er det. At rumme det, og det vil sige at have det i sig. Ja. Og være stor nok, altså mentalt på en måde til at kunne rumme mange forskellige ting, mange forskellige personer, mange forskellige oplevelser, se værdien i oplevelserne, selvom de måske ikke er der mere. Ja, og så finde ud af, hvordan gør du det? Ja. Fordi alt det kan man jo sige, men hvordan gør du det? Ja. Hvad skal der til? Ja. Men derfor tror jeg, at mit kapitelsfilosofi har været rigtig god for mig. Jeg ved ikke, om andre vil kunne bruge den, vel, men jeg kan.
Det er jo meget interessant, fordi en af de ting, jeg havde tænkt at spørge dig i dag, det er sådan noget omkring formål. Altså om du hele tiden sørger for at have et formål med livet, men det er jo lige præcis det, du svarer på der, ved at opdele livet i kapitler. Sige, nu skal jeg opnå det her, nu skal jeg opnå det her. Det er jo vel formålet for dig. Ja. Hvad skal det her kapitel indeholde? Ja. Og den der med at gå fra det meget udadvendte liv, og så til de nære ting, det var en fantastisk oplevelse, ikke? Det var som svarer til, at hele livet havde gjort tingene med venstre hånd, taget over i højre hånd, ikke? Altså, tingene blev helt anderledes, når du begynder at give dig tid til det, og kigge på det på en anden måde, ikke? Ja. Jeg husker det tydeligt, da jeg var flyttet hertil, og stod og snakkede med en hernede, og synes, jeg havde snakket for længe til. Det har du ikke tid til. Hov. Du har masser af tid. Altså, og gør det lidt bevidst. Ja. Og ligesom at se det sjove i, at tingene kan ændre sig, i stedet for at se det på den negative måde, så sige, okay, det her, det kan blive godt. Det her, det kan blive sjovt, og det er faktisk en interessant måde. Så det er meget... så finde ud af, hvad vil det sige at gøre det sjovt, ikke? Ja. Og så kommer, hvordan gør du det? Og så kommer det til allersidst, så gør det dog. Kan du rykke mikrofonen en lille smule til dig? Vil det være muligt? Ja, sådan perfekt. Sådan der, jeg kommer til at slå til okay, har du et spørgsmål? Ja, jeg vil rigtig gerne høre om sådan noget. Nu har vi snakket bevægelse, og du er sådan i let moderat bevægelse hver dag, siger du. Hvad med udendørsaktiviteter? Foregår det udenfor hver dag? Altså, køkkenhave, altså havearbejdet. Havearbejde. Det er så det, som jeg kalder min... Derfor er vinteren også en kritisk tid. Okay. Og der burde jeg jo gå ture. Ja. Men jeg synes, det er så kedeligt at gå ture. Ja. Og gå lå ind i en masse hække. Og den har jeg ikke hypnotiseret mig selv til at blive glad for. Men det er jo også den, jeg så tænker, hvis jeg har en rollator, og den simpelthen bare, jeg går som en engel, når jeg har en rollator, ikke? Og det ved jeg. Hvis jeg bare gør det, og så siger, så skal jeg nok komme ud og gå tur. Ja. For så hedder det nemlig, at i vintersæsonen, hvor jeg ikke har køkkenhaven, så er det altså ud hver dag. Og det kan jeg godt. Så du er ikke uden for hver dag? Nej. Okay. For jeg gider ikke. Interessant. Og det kan jeg ikke tillade mig nu, vel? Og så kan jeg ikke, om 3 måneder kan jeg ikke gå, vel? Nej. Så du skal holde dig aktiv. Det går jo ikke. Nej. Så derfor er jeg nødt til, og derfor synes jeg, at jeg blev i godt humør, da jeg kom til at sige til mig selv, rollatorkapitel. Ja. For ordet rollator er en elendig ting for mig, altså. Nej. Ja. Men du vender den sådan om, ikke? Rollatorkapitel, en nyskapitel, hvad vil det indeholde det? Så kan jeg pludselig gå. Det går op ad bakke, ikke? Ja. Vende det til noget helt positivt. Sikkert. Ja, og der kan jeg godt blive glad. Jeg kan blive glad over. Ja. Og det er lidt sjovt. Der er jo ingenting, der har ændret sig. Det er bare, at nu kan jeg se en mulighed for jeg kan endnu et kapitel, som kan komme til at indeholde sjove ting, jeg aldrig har oplevet. Absolut. Jeg kan gå ned til slagteren. Ja. Du kan gå en tur og se nogle ting, du ikke har set i området før. Ja. Hvad med sådan noget som din kost, hvordan du spiser? Altså igen, det er ikke noget, jeg forventer, du har taget nogen som helst stilling til, men igen, det er jo noget, som vores miljø, det er det eneste, vi snakker om. Det er, at du skal spise på en bestemt måde, og religioner og principper omkring din kost. Fuldstændig rigtigt. Hvordan har du levet madmæssigt? Vi lever jo her i bofællesskabet jo meget med at spise grønt og meget mindre kød. Altså bofællesskabet retter jo ind efter tidens behov, ikke? Okay. Og det synes vi gør meget fint. Altså, det er meget sjældent, vi får... Altså, det er 100 år siden, vi har fået en oksesteg. Nå, okay. Vi fik Mortens and. Ja. Altså, det er jo fjerkræ, ikke? Altså, vi er meget bevidste om det. Og de fleste overholder det også. Og samtidig er det meget kedeligt, fordi så er det bare en stak grøntsager, ikke? Men når jeg spiser for mig selv, så er det også sådan, at jeg skal sørge for at få de rigtige ting. Men jeg gider ikke gå til at lave de store krummenurer for at spise det. Nej. Altså, det er jo det, man gør til hinanden. Lækre måltider, ikke? Det er ikke altid, at det bliver lækre måltider, men jeg får de rigtige ting. Og det er noget, I dyrker selv. Hvad siger du? Og det er noget, I dyrker selv, ikke også? De her grøntsager. Nede i jeres køkkenhave. Ja, jo. Ja. Ja, det er klart. Altså,
Ja, ja. sæsonen tillader Ja, det. Men helt jeg klart. tror ikke, I køber jo også, altså de må også købe ind. Der er Ja. ikke nok dernede til hele bofællesskabet en hel sæson, tror jeg. Ej, men det har du Ja. ret i. Men alligevel, så synes jeg, det forslår ret godt, Ja. når det ellers er der. Hvad med hvor meget du spiser, tænker jeg? Er det, man hører meget om, at hvis man spiser mindre, hvis du faster en del, det er sundt for kroppen. Hvordan har du altid spist 3 måltider om dagen, eller har du nogle gange spist mindre eller mere? Vi har jo haft en periode for 30 år siden, hvor vi lavede faste, altså det var saftfaser. Gjorde I det? Juice Ja. Ja, det var ret sjovt, ret sjovt. Hvornår gjorde I det? Eller har I gjort det sådan? Det gjorde vi, det var Anne, hun var... Men det var her, I gjorde det, på bofællesskabet? Nej, Okay. det var før. Det var før det? Det var før, ja. Men gjorde I det med jævne mellemrum, eller gjorde I det kun én gang? Vi gjorde det sådan 2-3 gange. Men det er sådan raptus noget, ikke? Nu det er moderne, nu skal vi også prøve det, ikke? Det er, hvor man kun indtager væske, eller hvad? Ja. Og jeg har faktisk min dagbog, jeg har beskrevet, hvad jeg oplevede under den der faste, ikke? Det var lidt sjovt. Interessant. Det er meget af det, vi også laver, kan man sige. Ja, men det er jo også, man kan sige, det er også det, der er med faste og juicefaste, det er, at det er jo en ældgammel teknik også, at hvis du gør det bare én gang, så giver det dig en hel masse i lang tid efter, og det er jo også derfor, man gør det. Man kan sige, nu er det så også lang tid siden, du har gjort det, men det er jo noget andet, du lige sagde der. Dagbog. Har du altid ført dagbog? Ja. Ja. Altid. Vi har den i hvert fald fra 80'erne. Ja. Hver dag. Ja, undtagen når jeg ikke gør det. Ja. Jeg vil gerne lige runde den der faste ting af, fordi nu snakker vi om de her, du har prøvet at have sådan juice fast i x antal tid, men hvad med sådan på en daglig basis, hvor mange måltider mad spiser du? 3. 3 måltider? Ja, okay. Og det er morgenmad, det er frokost, det er aftensmad? Ja. Og det har du altid mere eller mindre gjort? Ja. Og så kommer alle undtagelserne, ikke? Men altså, princippet er det sådan, ikke? Jo. Og der er stor forskel på, hvis jeg skal ned og spise, så er det klokken 6. Og så kan jeg er det måltid, du får dernede, eller hvis jeg selv er nede og lave det, ikke? Ja. Jeg er jo selv med til at lave det 2 gange om måneden, ikke? Ja. Men når jeg selv laver det, så kommer jeg lidt sent i gang med morgenmaden. Men min morgenmad, det er yoghurt med banan og druer. For et stykke tid siden, så fik jeg konstateret, at jeg havde en meget lav blodprocent. Sådan helt dernede ved risikogrænsen. Okay. Og så bliver jeg selvfølgelig fyldt med, hvad man så skal have, ikke? Men så fik jeg sådan en dille for druer. Det har jeg aldrig haft før. Jeg spiste vildt, hvor jeg elskede dem. Jeg blev særlig over dem. Jeg kunne ikke holde ud, at jeg ikke havde dem i huset. Og så sagde jeg til min læge en dag for sjov. Så det er da ikke så mærkeligt, for det er lige det, du mangler. Ja. Synes jeg var så sjovt, at man går efter det, man har brug for. Ja, det er det. Ja, altså, jeg har stadigvæk sådan. Ja. Så du har bare gået efter intuitionen hver gang. Det er jo sjovt. Ja, det er faktisk en sjov historie. At det er lige det, du har brug for, det er det, som du gerne har vil have. Ja. Hvad? At jeg siger bare, det med druerne, at du selv kunne mærke, at du havde lyst til det, og det er så det lægen siger, du har brug for. Ja, det synes jeg nemlig også er sjovt. Ja. Der er noget med lyset nu bag dig, jeg kan kun se dig i silhuet. Og det betyder, at jeg kan ikke se dine mundbevægelser. Nej, men det er jo... Så må du lytte. Jeg ved ikke rigtig, hvordan... Skal vi tage en hurtig lille pause? Så skal jeg lige på toilettet. Hvis man tænder... Nej. Dog ikke. Ja, vi kan da godt lige tage en lille pause. Lad lige tage 2 minutter. Ja. Har du brug for noget, Kirsten? Hvad siger du? Har du noget? Ja, endelig. Ja, hvis du tænder den lampe derinde, prøv at se, hvad der sker. Jeg ved bare ikke, hvordan det reagerer på det. Vi har det der baglys. Lige nu ser det faktisk meget godt ud. Var det så okay ud derinde? Ja. Okay. Prøv lige at tænde lampen over ja, prøv at tænde lampen, så ser vi lige, hvordan det ser ud. Jeg kigger her. Ja, det kan jeg først se, når du... Ja, det kan godt være, det hjælper lidt. Okay, det fungerer også fint. Ja. Det gør ikke så meget hertil eller fra. Nej. Ja. Er det okay indtil videre? Fint. Ja. Selvom det hele er lidt kunstigt og... Ja, jo, men jeg har jo... Nu er jeg jo bare inde i det, ikke? Ja. Jeg synes, det er hyggeligt. Ja. Det er det også. Det er mega interessant.
Synes du det? Det er meget interessant, ja. Også fordi, altså det er jo faktisk lidt svært sådan at finde nogen, nu sidder jeg hele tiden og tænker over, hvad er hendes hemmelighed? Ja. Hvad er den der, hvad er nøglen? Det kan jeg godt forstå. Men den er der ikke rigtig, altså Ej. der er sådan noget her, som jeg tror rigtig meget på, men omkring vores opvækst. Jeg har selv en lille pige på 2 år. Jeg gør rigtig meget for at præge hende på en så god måde som muligt. Ja. Og det er også det, du selv nævner der. Ja. Fordi det danner os jo resten af livet, og det tager udgangspunkt i, hvordan resten af vores handlinger kommer til at blive, i forhold til, hvordan vi er som mennesker. Ja. Så det tror jeg virkelig har meget at sige, den trygge kerneopvækst, du har haft. Ja, og lære dem at tåre og være nysgerrige. Ja. Og ikke være bange for alt muligt mellem himmel og jord, ikke? Jo. Pas på, lad du være, pas på, ikke? Jo. Og det kan jeg se på de rigtig gode forældre, vi har her. Vi har nogle perfekte. De tør jo lade deres børn tage den risiko, ikke? Ja. Og de er der, de ser det. Og hvis de falder, så falder de, og så lærer de det også, ikke? Jo. Men altså den der med at lære dem at turde opleve. Ja, og lige nu i dag pakker vi meget af vores børn ind. Ja, det er nemlig rigtigt, ikke? Jo. Altså det der eksempel med vores and hernede, ikke? Mm. Som, det fortalte jeg, ikke? Jo. Ja, det synes jeg også er et godt eksempel, ikke? Ja. Fordi hun får lov til det, og tager, hvad sker der så? Kan den tåle det, eller hvad det sker lige der? før vi skulle fortælle, hvad det var. Det er en hernede fra, som har fået 100 kroner af sine forældre, Ja, og så har hun fået lov til at købe, hvad hun vil, og så kommer hun hjem en Så halv køber time hun en senere and. med en and. Ja. Ja, og den hedder Elvis. den døber hun Elvis, ja. Ja. Og så bor Elvis nede hos hende selv dernede i deres, de bor dernede i der rækkehusene, ikke? Og indtil der var nogle af de andre, som sagde, vi vil gerne bygge et hus til Elvis. Ja. Så var der nogle af de andre, der bygger et hus til Elvis, som den flytter ind i, og har det fyrstligt. Indtil der sker et eller andet, der gør det, at huset kæntrer. Ja. Så ligger det med bunden i vejret. Så du sidder Elvis oven på bunden og undrer sig. Men det er et godt budskab, det der med bare at sige, gør hvad du vil, prøv verden an, tag en chance, her du får nogle frie rammer. Og så være sikkerhedsnet under. Ja. Og det er jo også det, der gælder, når de nu kommer i teenagealderen. Ja. I øjeblikket har jeg smidt mig ud i og prøve, om jeg kan være med til at lave nogle fornuftige samfærdselsregler for ungdomsfester. Ungdomsfester er jo noget værre noget, fordi der sker jo hvad som helst. Ja, det gør der. Og du kan jo aldrig nogensinde komme til, at det kunne du have undgået, fordi det sker bare, når det sker, ikke? Ja. Og det der med at finde ud af i et bofællesskab, at de unge også, og det er min religion, altså religion i gårdskøjet, at de unge skal have samme muligheder for at bruge fællesskabet som vi andre. Ja. Også selvom de støjer betydeligt mere, når de kommer i det hjørne, ikke? Ungdomsfester er jo ikke sjov at høre på. Ja. Og de var jo til, jeg ved ikke hvor længe. Så prøver man at sætte nogle grænser for, hvor længe de må være der, ikke? Og hvis man nu for eksempel fik sat grænsen kl. 1 om natten, og de så overholdt det, så går de jo bare et andet sted hen. Ja. Og altså, jeg nævner det bare, fordi det er også en af de sjove opgaver. Er det muligt at skaffe bedre forhold for begge parter? Eller er det bare et fænomen, man er nødt til at finde sig i, ikke? Og det er bare et eksempel på, at du oplever det hele her, ikke? Ja. Men det er jo igen det der med at være rummelig, ikke? Og så finde ud af, hvordan kan de også have det sjovt. Fordi jamen, de skal have de samme betingelser, men på deres vilkår, ikke? Ja, ligesom det med at købe en and. Hvis jeg havde gjort det, så havde lige præcis. min far gået tilbage og leveret den tilbage. Med det samme, han havde aldrig lavet mig gøre det. Rigtigt, men det er jo også, det er jo på en måde et fællesskab, som avler liv. Der er en, der går ud for at gøre noget, som giver liv på en måde. Tager det med tilbage til et sted, hvor der er nogle andre, der ser det, og er med til at bygge et hus, som gør det bedre for det. Du ved, det er noget, som om man tænker, det vil aldrig ske i en normal børnehaveklasse, eller hvor gammel eller jeg ved ikke, aldrig. Men det er jo interessant nok, at det kan ske her, og det samme også der, da vi var nede i hvad hedder det, alle kender der jo her, det er jo ligesom en familie. Okay. Ja. Det er jo bare et sted, hvor der er mere liv på en måde, end der er i det, hvis du tager ned ad hvilken som helst villavej.
Altså, Men jeg tror helt sikkert, det er en del af nøglen. det må det Fordi være. det er jo også der, vi kommer fra som mennesker, uanset om vi tænker 50 år tilbage, eller flere tusind år tilbage. Vi har altid haft det her fællesskab omkring os. Ja, Vi har jo ikke enten været vant til at leve hus for hus, helt alene, men heller ikke i de her kæmpe store byer, hvor man kender alle, og alligevel ikke kender nogen. Vi er jo vant til at have det her fællesskab omkring os. Ja. Så jeg tror helt sikkert, det har meget at sige i forhold til, at du bliver ved med at holde dig i gang, at du bliver ved med at kunne holde dig skarp. det er ikke et øjeblik i tvivl om. Nej. Nej. Så det er langt mere vigtigt end, hvad kan man sige, ikke hvad man spiser og sådan nogle ting, men det er det jo. Sige, ja. På en måde, så er det jo langt mere vigtigt, Det er at værdien i ens liv, det man har omkring sig, mm, de sociale relationer, tror jeg er langt mere vigtigt end sådan noget som træning og kost. Og Ja. du kan høre, der er jo ikke blevet gået særlig meget op i, hvad man har spist. Nej. Der er jo ikke gået op i træning overhovedet. Overhovedet ikke. Nej. Nej. Og det er jo det eneste, vi snakker om i dag, når vi snakker sundhed. Ja, det er rigtigt. Og det ved jeg alt om, for jeg står inde i midten af den verden. Det hedder træning og sundhed. Altså hvis du vil Lige præcis, hvis du vil have et langt og godt liv, Ja. så træn meget og spis efter en kostplan nærmest. Altså, Jamen, det er rigtigt. ja, og det bliver lidt afvigende fra menneskeverdenen, hvis man kan Ja. sige det sådan. Ja. Der tror jeg, det handler mere om man skulle noget nærmere sige, hvis du gerne vil leve et langt liv, så skal du være rummelig og udfordre dig selv. Ja, og interesseret i, hvad der sker. Og lad være med at sætte grænser. Altså lad være med at sætte sådan nogle gitre op for dig selv. Ja, Det tør jeg ikke, og det der gider jeg ikke, og sådan noget har jeg aldrig syntes om. Og, ja, altså alle de der, ja, luk op og se, hvad der er. ja, Og så sige, det gider jeg ikke, hvis du ved, hvad det er. ja, Men ikke før, vel? ja. Så en god udfordring er næste gang, man er nede i Netto, så lige smile til folk, man møder på vejen og sige hej. Ja, I stedet for bare at gå og kigge ned i jorden. det kunne man starte med. Ja. Ja, for det er simpelthen en åbenhed på en eller anden åben. Ja. Og anerkende, at der sker så mange ting, som man ikke selv har bestemt. Ja. Men man kunne jo også, altså, Men jeg tror, altså den som betyder mest, det er nok den, har du tag på at styre dig selv. Der, hvor du ikke gider. Ja. I hvilken Men forstand? til gengæld, hvis du kan det, og få gjort det, som du ikke gider. Som nu for eksempel min rollator, ikke? Ja. Hvis jeg ikke får gjort det, så har jeg tabt et eller andet. Ja. Men hvis jeg får det gjort, så kommer jeg et stykke videre. Så det er en lille sejr inden mentalt, som også løfter humøret på en måde, og gør det sjovere, og giver det noget farve på en måde, hvorimod man bare godt kunne sige det, jeg har rollator, det er også noget, det er noget lort, og jeg går, altså man kunne se det, man kunne se sindssygt negativt på det, men at vælge at se positivt på det, det er måske det, der er helt nøglen i det. Og det er jo den, jeg prøver på i øjeblikket, med en ting, som jeg virkelig har afsky overfor, ikke? Ja. Jeg skal tage den til mig, som en ven, ikke? Mor kaldte sin rollator for en lille kammerat. Okay. Det gjorde hun. Så hun gjorde det samme? Jeg stod ved siden af hendes seng, og hun, lille kammerat, står og venter. Og det er jo en rigtig holdning, ikke? Ja. Og ikke den der det er et tydeligt tegn på, hvor gammel jeg er. Det ved. Ja, vende det igen til noget positivt. Ja, fordi det har jo alt sammen positive sider. Alt har positive sider, hvis man vælger at se det. Alting har, ikke? Hvad med, lige for at skifte ikke bare for at skifte emne, men der er en anden ting, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om. Spiritualitet, eller er det noget som, fordi det var også, i den der blue, nu snakker jeg bare tilbage til den der blue, så det var det, jeg manglede, kan jeg huske. Spiritualitet, eller tro på noget højere, altså man kan sige, er det noget, som du nogensinde har tænkt over, hvad der sker, eller hvad, så noget som helst, eller har du bare lavet din egen, ligesom ikke? Nej. Ja, så afgjort er religiøs, ikke? Du er religiøs? Er religiøs. Nej, du er ikke religiøs. Ikke religiøs. Okay, ja. Men er det mere... Men jeg respekterer folkekirken også som et fælles fænomen. Folkekirken har den opgave at holde sammen på os. Ja. På tidspunkter, hvor man har brug for fællesskab. Ja. Og så går man ind i kirken juleaften, eller når der begraves. Og det har den opgave. Ja. Derfor er jeg medlem af folkekirken, og er tryg ved også at bruge
lokalerne, var jeg lige ved at sige, Mm. situationen, når der er brug for det. Ikke? Ja. Men du er sådan en klassisk dansk ateist, Ja, hvis man kan ja. sige det sådan, som Så vi nu er heroppe. Den lidt Ja, dogne tro, ja, Mm. ja. som jeg sidder. Min morfar og mormor bad jo bordbøn, Mm. før vi startede måltidet, ikke? Mm. Så sad vi der pænt, bare bordbøn. Men det har vi jo aldrig gjort i Nej. vores hjem. Det har aldrig været, Nej, nej. vi har aldrig, juleaften i kirke, det er det samme fænomen. Der er noget fællesskab, Ja. som om en god sag. Ja. Men hvordan har du det med døden så? Hvad siger du? Hvordan har du det med døden? Med døden, jeg kan ikke lide, når de andre dør. Nej. Hvad med sådan mere personligt? Jamen, jeg er ikke, altså, jeg tænker faktisk ikke så forfærdeligt meget på den, vel? Nej. Men jeg tænker bare på at bruge tiden indtil da. Ja. Ja. Og så går jeg og siger, at det står faktisk, så gør jeg min journal på hospitalet, at jeg vil gerne være 120 år, for at se, hvad der sker med alle de ting, der foregår i verden i dag. Ikke? Mm. Og det bruger timer på at læse aviser, Ja. for at finde ud af, hvad sker der. Og der sker så mange mærkelige ting rundt omkring, og det ved vi alle sammen. Og se, hvordan vi manøvrerer os igennem, og hvordan vi kommer videre, Ja. uden at brase sammen. Mm-hmm. For det gør vi jo ikke. Der sker jo bare noget andet. Ja. Men hvad bliver det? Og hvordan klarer vi det? Ja. Det er jo nødt til at se. Ja. Så det er den nysgerrighed også, Ja, det der kan ligesom du holder tro. dig kørende. Ja, det kan du tro. Ja. Og den er jeg meget opmærksom på, ikke? Mm. Det er jo, Ja. det er jo spændende. Ja. Ja, det er det. Det er jo også, men det er jo igen, det er måden at se det positivt på. Fordi der er mange, der vil sige, men der er kæmpe chance for, at atomkrig og kæmpe chance for miljøet bliver noget lort. Men der er også den anden at sige, der er nogle problemer, hvordan løser vi dem? Eller, Hvad gør vi? ja, og observere det fra et objektivt synspunkt og sige, interessant at se. Og så kan man sige, det er verdens næste kapitel, det handler om. Igen til kapitlerne. Ja, altså, jeg kender mit eget næste kapitel, ikke? Ja. Altså, det som jeg hele tiden snakker om, ikke? Ja. Men det er jo samme fænomen med verden, ikke? Verden ændrer sig jo, som du også var inde på, ikke? Det sker jo hele tiden. Nogle ting, der er meget anderledes end for 30 år siden. Men man kan sige, så er der alligevel en eller anden, ikke spirituel, men når jeg mener spiritualitet, så mener jeg heller ikke religion som sådan, eller tro på Gud, eller kirke, de her ting. Men som jeg hører det, der er det jo også, det er de samme mønstre, man ligesom går igennem, de her kapitler, den der måde, du ser det på. Ja. Det vil sige, på en eller anden måde, så vil der altid være et nyt kapitel, et nyt kapitel, et nyt Netop. kapitel, et nyt kapitel. Og det gælder om ikke at falde baglæns ind i det nye kapitel, på midterne om det gamle, ikke? Ja. Men at prøve at sige så, nu skal vi lige lave det sådan, som vi vil have det nu, ikke? Ja. Ja. Og det er den proces, at komme fra det ene til det andet, og gøre noget. Det er enig. Og den gælder mig, den gælder verden, det gælder alle, ikke? Men mindre man vil sætte sig ned og sige, ak. Ja. Nu kan jeg heller ikke det, Ja. og nu kan jeg heller ikke det. Ja, så er det det, der sker. Ja, og så gider folk ikke komme og besøge hende, vel? Nej, og så bliver det værre og værre, samme mønster, der kører igen. Ja, og så kan man begynde at snakke om døden. Så har du god tid til at sidde og tænke over den. Ja, det er jo nemlig det. Ja, så det, ja. Hvor god er du til at håndtere stress? Jeg tænker ikke, stress måske er en så stor faktor for dig længere. Det har det aldrig været. Nej, det har det aldrig været. Jeg har aldrig nogensinde. Jeg har haft dødstravlt. Ja. Aldrig nogensinde været stresset. Nej. Og det er jo så et eller andet, der gør med at administrere mig selv, ikke? Det handler jo mere om, hvordan man tager tingene. Altså stress tror jeg meget er en mental ting med, hvor meget man lægger i de ting, man nu har. Altså, fordi der er jo to personer, der kan arbejde lige hårdt, men hvis den ene føler, at arbejdsloadet bliver for højt, og den anden tænker, at det skal nok gå, så ved man jo godt, hvad udfaldet det vil blive. Jo, så tror jeg, fordi jeg arbejder så meget med arbejdspladsproblemer, ikke? Ja. Så forskellen på gamle dages problemer og nutidens på arbejdspladsen, det er, at i gamle dage, der handlede det om arbejdsmængden. Du havde travlt, fordi du havde for meget arbejde. Og i dag er det sådan, at du har travlt, men du er bange, fordi der sker så mange ændringer. Alting skal være anderledes, end du har lært. Og du ved ikke, om du kan lære det nye, der kommer, og det giver sarte mennesker. Og de problemer, der er i øjeblikket, stressproblemer, det er
meget forårsaget af ændringsniveauet, ikke? Helt klart. Og det er virkelig tydeligt, for det oplevede jeg jo, Ja. fordi jeg var intern konsulent i huset i Ja. Danmarks Radio, ikke? Ja. Og i slutningen af 60'erne, der var vi jo i færd med at lave om fra autoritære ledelsesformer og organisation til demokratiske. Og prøve at lære lederne og have tage andre med ind i beslutninger, ikke? Jo. I stedet for selv at sidde og beslutte det hele og sige, det skal du gøre sådan og sådan og sådan. Og det var altså folks bekymringer var i starten, at han er en dum skid, ham lederen der, ikke? Han ved ikke, hvad der foregår på gulvet og alt, hvad det hed. Ja. Bagefter så var det, det her det er svært, ikke? For nu skal jeg være en del af og få en rigtig beslutning for os alle sammen. Og det er det samme her, ikke? Jeg var kørt med en taxichauffør i dag, en lang tur, og så siger han, bor du et bofællesskab? Ja. Hvordan får man sådan noget til at fungere? Jeg var død nysgerrig, jeg var sjov. Og så siger jeg, altså, hvordan træffer I beslutning? Hvordan bærer I ad? Og så siger jeg, det er jo lige præcis det sjove punkt, ikke? At hvis du sidder og er 10 mennesker, der skal beslutte noget for fællesskabet. Altså det man skal på en arbejdsplads, hvis du vil lave demokratisk ledelse, hvor alle kommer med et billede. Ja. Hvad gør du så? Og så tror folk jo, at man kan kun blive enige, hvis man får den samme grundvold. Ja. I stedet for at sige, at tingene kan ses fra forskellige sider, og jeg kan yde mit med den her vinkel. Og jeg prøvede at forklare den her taxichauffør, og han var meget optaget af det. Så siger han, da vi nærmede os Hørsholm, hvor jeg skulle hen, siger han, hvornår skal du hjem igen? Så sagde jeg tror om en halv time. Så sagde ved du hvad, så går jeg hen og spiser frokost, så kommer jeg og kører dig hjem igen. Nå, fantastisk. Og jeg skulle høre lidt mere om det der fællesskab. Og jeg kunne ikke begribe, hvordan man bare sad. Nej, det er jo også, altså det er jo meget... Det var meget præcist, ikke? Meget fremme. Han var interesseret, død interesseret, men han kunne simpelthen ikke forestille sig. Det siger jo også bare lidt om, hvad for et samfund vi har bygget op, ikke? Præcis. Altså vi har bygget et samfund op, som overhovedet ikke kan... Det er jo garanteret også derfor, hvis folk boede på den her måde, så vil der garanteret være meget mindre stress. Ja. Det fordi vil der da, ja. De vil være i stand til at kunne... De vil være i stand til at kunne se, at okay, alle de ændringer, de er ikke så vigtige, dem skal vi nok klare, når de kommer. Ja. Fordi det kan de finde ud af i deres eget liv. Og så kunne bevæge sig lidt, ikke? Ja. Jeg behøver jo ikke at gå i graven med de samme holdninger, som jeg havde, da jeg var 14. Vel? Nej. Det er det. Ja. Og hvis man prøver på, om man kan, ja. så er man besværlig for sine omgivelser også, ikke? Ja. Man er nødt til ikke at føle sig utro imod sin egen natur, hvis man skifter mening, ikke? Og noget af det, jeg synes er så provokerende at se på, det er, når politiske partier anklager man ham der. For 2 år siden, der sagde du sådan, og nu siger du sådan. Nu er du utro. Ja. Nej, man er bare menneske. Man har ikke lov til at ændre sig, man har ikke lov at udvikle sig. Ja. Den mekanisme, den skal man være meget på vagt overfor. Ja. Helt enig. Ja. Helt enig. Fordi det er jo kun et tegn på sundhed, at det er udvikling. At man lærer af udvikling, som du selv siger. Jamen det er simpelthen en mulighed for at udvikle. Ja. Det er, at du kan skifte synspunkt, du kan skifte holdning. Fordi du oplever noget andet, ikke? Jo. Tingene ændrer sig. Ja. Det er en af de der ting, som man så også kan øve sig på, som her, ikke? Så har man en eller anden, som har en raptus, altså sådan skal det være, ikke? Og så sker der sådan forskellige ting, som gør, at han til sidst siger, jeg kan godt se det, ikke? Ja. Og så er vi andre blevet lidt rigere ved det. Men man skal, jeg tror også, man skal kunne lide hinanden, ikke? Man skal kunne lide mange forskellige mennesker. Ja. Og man skal kunne lide at leve, altså på en eller anden måde, så er det jo også, man skal jo også have en eller anden form for allerede at kunne lide at leve, før du kan bo sådan et sted her. Du kan ikke komme og ikke at kunne lide livet, og ikke at kunne lide udfordringer og sådan nogle ting, og så komme ind her. Altså på en eller anden måde skal der også være en start på det, hvis I forstår, hvad jeg mener. Ja. Fordi alle dem, der bor her, det er læger, tandlæger, ingeniører, skolelærer. Det er sjovt, folk så man kan regne det ud. Ja, men det er sjovt, fordi det tiltrækker akademikere mere end håndværkere.
Mm-hmm. Hver gang vi har åbent hus, så går vi og kigger efter håndværkere, for vi vil gerne have alle slags, hvis vi kan få det. Ja. Men altså, der er et eller andet i den akademiske holdning til tilværelsen, Interessant. som tiltrækker mere end et Interessant. håndværkermentalitet. Ja. Ja, det er det virkelig. Det er så ærgerligt, ja. Men I går og leder efter håndværkere. Det kan jeg godt forstå. Hvad siger du? I går og leder efter nogle håndværkere til at flytte ind. Jamen, det er klart. Ja, Vi vil gerne have nogen af hver slags, ikke? helt sikkert, ja. Ja. Mm. Ja. Så lige nu er vi lidt heldige, fordi det sidste, vi har fået, hun er læge, så Ja. men han er politibetjent. Okay. Okay. Og det er fint, han er ikke håndværker, men han er dog ikke høje akademiker, som de andre er, vel? Ja, så han kan lidt med hænderne. Ja. Interessant. Hmm. Ja, Meget det at tænke har, det har virkelig været spændende. Det har været den bedste bonus, Ja, vi kunne lave. det har så også været den eneste bonus, skulle jeg til at sige, men det er virkelig, det er fandme ærgerligt, at den ikke er på engelsk, som vi også snakkede om inden, men det kan der jo gode grunde ikke være. Men der er så meget at lære fra det her, og igen, som jeg sagde til Kirsten her i pausen, mens du var ude, jeg kan alligevel ikke helt finde nogen svar, men alligevel så kan jeg, fordi der er jo det her med fællesskabet, der er jo det her med din opdragelse, kernefamilien, ja, med formålet, hele tiden at have et formål. Det er de her usynlige ting ved livet, Ja, hvor vi i dag definerer det fra nogle helt andre perspektiver. Altså kost og træning og søvn og biohacks og det ene og det andet, men ja, hvor relevant er det i virkeligheden? Ja, Jeg tror, det er nogle helt andre ting, og det er nogle ting, vi ikke snakker om. Helt enig. Altså, jeg tror ikke, jeg tror måske ikke, man skal prøve at leve længere. Jeg tror bare, man skal prøve at have det bedre. jamen det tror jeg da helt sikkert. Det andet, det er da et fjollet mål. Ja, fordi så, altså, hvis man prøver at have det bedre, så kommer man også til at leve længere. Det er da klart. Ja, man er nødt til at have noget indhold. Jamen, har lyst til det, ikke? Mm. Jeg synes, de der gamle mennesker, som sidder og opgiver tingene, og nu skal jeg pensionere sig, så sidder man der, ikke? Jo. Og så den der, som jeg synes er en fælde, længst muligt i eget bolig, så sidder de der i deres huse, deres gamle omgivelser, sidder midt i minderne, og de Ja, det er går det værste. totalt i stå. Ja. Jeg synes, jeg er nærmest tragedie. Jeg får kuldegysninger, når jeg hører det der argument. Ja. Vi vil blive længst muligt i egen bolig. Men så er det bare, hvad er alternativet? Ja, jeg ikke? skulle til at sige det, ja. For Det hvis lyder som sådan alternativet kun er plejehjem, så skal Så du kan man finde godt godt, forstå. så skal du eddermame finde et godt plejehjem. Ja. Altså. Det lyder Det som findes sådan også. et markedsø. Det findes også. Eller også er det sådan noget som det her, ikke? Ja, Og der findes talrige seniorfællesskaber. men det er jo også Dem er der mange af. det er jo også guld Ja. for børnene jo, fordi en af de ting, også en af grundene til, at vi har lavet det her i dag med dig, Ja, i hvert fald fra mit synspunkt, det er, vi hører ikke nok på folk, der rent faktisk har, der har oplevelserne, der har viden. Der sidder en over for os, der har været med i 2. verdenskrig, der sidder og forklarer os om filosofiske begreber på den her måde, som prøv at tænke på, hvor givende det er for små børn og for teenager, og de får heller ikke noget ud af det. Du har lige så meget at give dem, som de har at give dig jo. fuldstændig rigtigt. Så skulle du bare se ungerne, som har en eller anden skoleopgave, ikke? Hvem kan hjælpe med det? Vi går ned til Martin, vi går ned til for han er bedst til det der, ikke? Ja. Og det hjælper jo hinanden på kryds og tværs alle sammen, ikke? Ja. Og som en naturlig ting. Ja, men det er jo... Hvis jeg skulle, hvis jeg vil blive sundere, så vil jeg 10 gange hellere lytte til Kirsten, end jeg vil lytte til vores sundhedsminister. Altså, og det er jo det paradoksale. Ja. At det er der, hvor vi er nu. Ja, men det er jo også paradoksalt, at vi ikke hører på folk ligesom Kirsten mere. Hør end på vi gør. dem med livserfaring. Ja, vi burde have på en eller anden måde det er der svarene ligger. Ja. Mener I det? Ja, det gør mener vi vi. simpelthen. Godt nok. Ja. Ja. Det er jo også derfor, vi laver det her jo. Ja. Fordi det mener vi kraftedeme med. Det er jo, altså, ja, det er lige før, den her, det er en af dem, jeg har lært mest fra. Helt sikkert. Altså dem, vi har snakket absolut. med, alle de andre, vi også har snakket Fordi med. folk, de snakker jo hele tiden ud fra boglige erfaringer, fra teorier og det ene og det andet. Men her der har vi en, der rent faktisk har gennemlevet det, har gået i skoene. Altså det er jo det mest autentiske bevis, man kan få. Ja. Så mega fedt, og tusind tak. Jo, og så, jeg har jo aldrig fundet det, hvis ikke jeg havde den holdning, at jeg måtte ud og opleve, jeg måtte se, hvad det var, ikke? Ja. Så for det ellers har jeg jo aldrig fundet, jeg var aldrig kommet ind og selv min gamle bror sad og sagde, det gør du altså ikke. Men man skal på en eller anden måde
Og det her hedder nok nysgerrighed, men det er også noget med at kigge mulighed. Jeg ved ikke. Og også være modig på en måde, altså, fordi bare også det der, du beskriver der, med at de var gået hjem der, mens tyskerne lå på, altså prøv lige at overveje en risiko, altså man er nødt til at være modig, Okay. for at bare kunne sige, Ja. vi tager den beslutning, fordi du kunne mærke, det var, okay, det er det her, der er det rigtige, Ja. så er det det, vi gør. Og så skal det nok fungere, så skal vi nok løse det, det skal nok blive sjovt. Ja. Men det var sjovt, fordi min søster, Bente, hun og vi var meget forskellige. Ja. Men vi havde samtidig en diskussion om, hvis der var, hun siger, hvis du er i tvivl, så lad være. Og jeg siger, hvis du er i tvivl, så gør det. Ja. Og det skilte også rigtig meget, ikke? Og hun var vældig bange på mine vegne, fordi hun siger, med den holdning der, så får du så mange øretæver. Jeg kan ikke holde ud at se dig få øretæver. Men jeg synes, det gav, at hun lukkede sig ude fra nogle ting. Ikke? Men nu var hun en smuk udgave af det, men den er der jo også, ikke? Hvis du er i tvivl, så lad være. Ja. Eller gør det. I tvivl, så gør det. Ja. Der er virkelig forskel på, hvad man oplever med de to udgangspunkter, ikke? Ja, det er der virkelig. Ja. Fordi man er jo altid i tvivl på en måde, du ved ikke, så kan man lige godt lade være. Hvis vi havde været i tvivl med, hvis vi havde haft, hvad kan man sige, den modsatte af din holdning, så havde vi jo aldrig startet den her podcast. Ja. Altså så er der mange ting, vi aldrig havde gjort jo. Men ja, det er altså nogle gode budskaber. Ja, det er det helt sikkert. Ja. Så det er... Det er brugbart, de er så nemme. Ja, det er sådan en, ja, og det er jo også, man bliver garanteret meget mere, hvad kan man sige, tunet ind med sig selv også. Det er garanteret også derfor, du har været i stand til at sige, jeg har brug for vinduer. Du ved, du har bare vidst det, fordi på en måde har du bare kendt dig selv så godt. Det kan godt være. Så kroppen har fortalt dig, ja, det er godt det har du lyst til. Du har lyst til det der, du har lyst til det der, du har lyst til det der, fordi du har reageret på det. Hver gang du har fået en af de der input, så har du reageret på det. Og nu har min blodprocent udmærket, ikke? Ja, det er jo det. Ja. Så det er da sjovt, ikke? Jo. Ja, det er det sgu. Helt sikkert. Men det er interessant, om jeg får gennemført mit rollator-kapitel. Det gør du. Det gør du da. Jo. Det skal du da, ja. Det gør du da. Altså med dit mindset, så er det kun et spørgsmål om tid over. Ja, det skal for hvornår det kommer til at ske. Men det må være meget sjovt for jer så lige at høre sådan et regulært problem i den anden ende af livet, ikke? Som vi overhovedet ikke har fantasi til at forestille jer. Ja, men så ved vi, hvad der venter os til gengæld. Nå. Fedt. Jamen Kirsten, tusind tak fordi du vil være med. Og jamen det er jo lige før vi skal lave en part 2, når du bliver 100. At hvad? Vi skal lave et til afsnit, når du bliver 100. Ja, men det er velkommen. Det skal vi da. Så laver vi en opfølgning. En opfølgning om et år. Ja, I er velkommen, hvis I selvfølgelig. Ja, det synes jeg i hvert fald. Ja. Nå. Absolut. Jamen, tusind tak for det. Fordi du ville være med. Jamen, jeg siger også tak. Det har været en dejlig oplevelse. Det var godt at høre. At sidde og snakke med sådan på dejlige unge mennesker, det er jo ikke dårligt, altså. I lige måde.